Jeg kunne kun se en af de to kun så en af dem, som jeg synes, så gør den. Åh, du kunne måske ikke se. Prøv at se. Det er ikke rigtigt. Nej, jeg ved, der er sådan en, der er spændt.
Og bliver derefter kørt væk. Alle skal stoppe på samme.